startede Common Heritage Flagship Store, fordi at vi følte, at vi ville gerne have et sted, hvor folk følte sig hjemme. Vi kunne se charmen, og det vi søgte med Common Heritage var egentlig og nogle lokaler, hvor vi kunne bibeholde etikken og den stemning, der var. Det vi gør i Common Heritage, det er, at vi genoplever styles fra 1801 og frem til i dag, som vores forfædre gjorde det, men vi genoplever dem på vores egen måde. Butikken hedder Gallery Store, og det navn er kommet af, at vi udstiller alt i butikken som på et galleri. Og det er ekstremt vigtigt for os som brand at vise tingene rigtigt. Man kommer ofte ned i butikker, hvor tingene er meget rodet og ikke er vist på den rigtige måde. Og det føler vi gør meget ud af, også de andre brands, vi har inde i butikken. Kom endelig ned i vores butik på Sindsfilervej på Frederiksberg og se, hvad vi har at byde på, og kom og sige hej og mærke den gode stemning.